Vores opgave her på Grønland, det er at støtte det grønlandske sundhedsvæsen med at kunne evakuere til skadekomne patienter her fra Nuuk, hvor vi afholder en øvelse, til Sønder Strømfjord og videre evakuation via fly bagved til f.eks. Reykjavik på Island eller Danmark. Der er en fast stab bestående af 7 mand, og så er vi en reserveentitet med både special i anestesiologi, anestesi, kommende speciallæger, anestesisygeplejersker og ambulancebehandlere og paramedicinere. At vi kan flytte 18 patienter på borger, 4 intensive patienter, det vil sige, at de kan være intuberet, og så er der plads til mindst 10-15 stykker siddende patienter, som ikke er så til skade.